Hey, hvad siger Tillas? Nuller fra Det Nullermand, og velkommen til et afsnit af Battlefield 3 Live Commentary. Jeg skal lige teste min mikrofon, så det kan godt være, at jeg nogle gange lige banker lidt til den, og jeg undskylder på forhånd. Ikke nok med det, så vil jeg prøve at køre det setup, som jeg kører til Hardball for tiden, hvilket er min nyindkøbte M4, som du nok har set på min blog. Jeg har flash suppressor, foregrip og det russiske holografiske sigte. Jeg kan selvfølgelig også køre med nogle gange en lasersight eller en tactical light, men jeg føler flash suppressoren den er bedst, i og med det sidder der jo egentlig også originalt på den. Så lad os komme i gang. Det er også første spil i dag, så jeg skal lige varme op. Oh shit. Ah, vi er på den amerikanske side. Dejligt, tror jeg. Ja, bedste start ever. Kom så. Lad mig have et kill. Nå, der fik jeg ikke noget derfra. Så må jeg prøve at se, om jeg kan storme dem. Kom så ud, de fucking camper, mand. Okay, det er da rimelig meget barnet. Nå ja, jeg fik da nogenlunde et kill, i og med at jeg smadrede MAV'en. Tja, jeg tror, det er lidt start. Men jeg ved, at jeg godt kan gøre det bedre. Jeg skal kunne gøre det bedre. Dejligt. Så er vi i gang. Så 2. Det var lidt risky det der. Okay, kommer der en der? Ah, jeg ved der kommer en der. Oh shit. Du prøver at knife mig, din bjørn. Så dø der, for fuck's sake. Jeg slår lige chatten fra. 4 stykker. Decent, I think. Det er fint nok for en start. Lol. Skid. Sniper. Lad os se, om vi kan få en small kill. Kom så. Nu er du, jeg synes det er for lavt, god damn. Det var måske lidt close det der. Var det bare mig, eller var det ikke lidt lag der? Nå, I don't care, det virker stadigvæk. Eller sådan. Okay, jeg skal herned og skyde. Mange tak. Seriøst, den hånd der. Hvis I lige hurtigt spurgte tilbage. Det der, den der håndbevægelse af en ladedanser af magasinet ind, det var sgu ret funny. Kældsvis, kom nu. Lad. Satan. Giv mig nogle midpacks. Jeg skulle også bare dø. Jesus Christ. Fuck mig. Shit, det fik et chok. Han kom sgu hurtigere end jeg regnede med. Hack. Det tror jeg sgu ikke lige frem. Det kan godt være, at den der speed perk der. Det mangler jeg faktisk egentlig. For fuck's sake. Grenade. Det ligger godt den der. Please, giv mig kill. Han lagger vist også. Ja, det er sgu ikke mit internet, det er galt med. Jeg kører dog trådløst, men det skal stadigvæk rimelig godt. Ja, okay, en i6. Decent. Det er, hvad jeg har gennemsnit i KD lige pt. Kom så. Hvor er du henne, din bjerg? Jeg ved, han er der. For helvede da. Din as. Din as, pistache. Noget.
fuck er han henne? Nøj. Nå, nu løber jeg kraftigt for livet. Shit. Jeg nåede det. Har du for langsom? Okay. Kan jeg regne ud, at der er en eller anden herovre? Please give mig småkæl. Nøj, jeg tror han døde. Hvad fanden, det er også modstandere. De er jo dømt til at dø alligevel. Især når jeg er der. Alle sammen dør, når jeg glor på dem. Eller sådan der. Hvad er overdrivelse frem og forståelse, trods alt? Damn you. Åh, oh, kom. Ah, fuck sake. Skal lige lade min makro at kende os. Åh! Oh. Fuck you! Fuck nu af med de granater, seriously! En, to, mange. Tror jeg. Come on, hvad er der? Nå ja, okay, kill assist. Ellers vil jeg fandme sige, at jeg blev snydt for double kill. Double kill. Please. Ah, han ved jo, hvad jeg er her. Nej, ikke skyde mig nu. Jeg skal fucking have ham. Ah, for fuck's sake, så er han også død. Hvorfor fanden skal jeg altid dø? God damn, jo. Hvorfor skal jeg altid dø? Smoked. Wow. Det der, det lugter rimelig stærkt af camo, det der. Jeg har set dig. Så ved jeg da mindst, hvor du er henne. Fuck! Fuck mig! Fucking camper! Jeg blev knifet. Jeg sætter lige mikrofonen lidt længere væk. Jeg synes, jeg snakker lidt højt. Sådan der. Jeg skal da kraftedeme ikke være flere af sådan en dag. Jeg magter dem ikke. Den der sidder sådan der og skyder. Dude, det er TDM. Åh, shit, nu kommer der mange. Åh, kan jeg få dem alle tre? Jeg fik dem alle tre, holy shit. Det er en ulderstyle, det der. Yes, jeg nåede lige akkurat en 5 killstreak. Nej, det stod der ikke noget om. Hvad fanden, det er også Battlefield 3. Der er ikke nogen, der tager sig killstreaks. Well, det var stadigvæk et ret godt øjeblik. Hvad er det, familiesammenkomst det her? 1, 2, 3. Kæft, der er mange her. Der skyder I mig dog for det. Nå, jeg er lige på dit hold. Vi scanner. Vi leger listepik. Klar. Tilbage et øjeblik. Okay, jeg er fandme ikke vent mere. Jamen for... Seriøst, man fucking camper, mand. Skrider af helvede til. Ja, okay, jeg kunne ikke se så godt. Shit happens. Vi taber også alligevel. Boom, bitch. Get out the way. Get out the way, bitch. Get out the way. Sorry, jeg blev lidt glad. Jeg troede faktisk ikke engang selv på, at jeg fik den. Men, så har jeg prøvet det. Kom her, det fede pik. Så, død alligevel. Jamen for fucks. Jeg har seriøst nogle gange lige ved at skide grønne grise over dem her. Seriously. Kom her.
Og op på en sæk. Okay, det der. Enten så var det internet, der laggede, eller så var der noget galt med ham. Der er altid noget galt med dem her. Altid. Hold op med at tage mine kills, goddammit. Jeg var ikke helt sikker på, at den anden var død. Han nåede lige akkurat at få mig alligevel. Ja, det minder mig sgu da om, at jeg har G18, ikke 9-3'er. Goddammit. Jeg spiller det her for lidt. Jeg har også trods alt kun spillet 120-ish timer cirka. Og så 100 timer på PlayStation. Da-dam, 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 da-dam. Triple explosive kill. Nå, jeg nåede da mindst at ramme ham i hovedet. Close enough. Det var for sødt værre, trods alt. Okay, lad os storme. Som mit antivirusprogram siger, vi laver lige en quick scan. Au, for helvede da. Jamen for fuck's sake. Ja, okay, altså på en femteplads på mit hold. Not bad, not bad. Scanner vi? Det er det, jeg plejede at spille Call of Duty. Det sigter bare hele tiden. Hvor mange skal jeg lige møde lige foran mig? Lige snart. That's not good. Nej. Okay, skal nok stoppe. Wow. Det kører sgu nogen om dag. Ja, 24-16. Decent. Indtil videre en good game. Ah, fuck. Ah. Fra begge sider, goddamn. Jeg skal nok få dig. Fucking supporter. Så gør du nemlig unsupporter. Ah, det er ikke bare en god joke, bare. Jeg fik ham kraft dig, mand. Woo! For helvede, skal der knipses på det. Jeg mener knipses. Sorry. Jeg mener ikke knipses. Jeg skulle sige knipses. Oh my god. Liste pick. Okay. Jeg er femteplads nu. Lad for helvede. Jeg nåede det. Damn, jo. Okay, det var bare scope, okay, det der quick, såkaldt scope. Det er stadigvæk et scope, man er på. Hey, vi hælder sgu ind på dem. Holy shit. Wow. Jeg skal snart skide i bukserne. Om det så bliver skræk eller lyst, det er spørgsmålet. Der er med et pack. Ret risky sted, men jeg dør i vel så mange gange. Vent på, det kommer her. Hey, det ser ud til at have fuldt unlocket. Vent, det var den også før. Shit. Shit, så fik jeg mig. Ja, okay, 32-19. Og kæft, hvor kører det bare. Og jeg er på en tredje plads. Jeg er faktisk 4. plads overall. Lige nummer 1. Han har en højere score end mig, sådan lige nu i hvert fald. Kom her, baby girl. Shit. Godt. Ham der, han er kraftdejlig med hurtigt.
Så bare for at suppresse ham, så jeg kunne løbe væk. Det hedder nullerdistraktion. Hold kæft, hvor kan jeg bare. Han er død. Det var ham bagved, der var jeg ikke lige sikker på, at han var død. Ellers skulle jeg nok sørge for det. Men Nullers dødsservice. Garanteret død inden for et halvt sekund. Bestil din død i dag. Au! Shit, den ramte godt, den der egentlig. Giv mig for fuck sake nogle medpacks. Dig der, giv mig nogle medpacks. Please, medpacks. Jeg er også healet nok op, tror jeg. Jeg er bare klar. Shit, mand. Jeg var rimelig sikker på, at der var en, der gik forbi mig, men jeg er ikke helt sikker på, at det var ham, men fuck det, nu er jeg alligevel død. Og det bedste ved det hele er 100% health. Så jeg tager ikke bare ting, der er så forfærdeligt godt. Måske skulle jeg lade være med at trykke på fucking tab hele tiden. Fordi jeg er meget optaget af min score lige nu. Ja, vi kan alle sammen godt være her. Også Big Mama kan være her. Kæld okay, assist. Du tog mig gæld, mand, din fucking bass. Surprise, motherfucker. Ej, kan I huske den der... Vine der, som florerer på sidst, med surprise motherfucker. Det var vist noget med sådan her. Som surprise motherfucker. Surprise motherfucker. Surprise motherfucker. Arise motherfucker. Disguise motherfucker. Who dies motherfucker. Selvfølgelig, who dies. Det er sgu jer, der skyder efter mig. Vi fører sgu. Og for helvede er jeg så langsom til at spotte sådan noget. God damn it. Nice. Den vinder vi. YOLO Nate. Fuck mig. Jeg skal kraftedt med en på G18. Fuck, jeg er død. God damn. Jeg døde kraftedt lige til sidst. Men okay, good game. Jeg kalder det for good game. Selvom det var lidt surt at dø til sidst. Men hey, 39-24. Og skal jeg se, 3-4 overall. Stadigvæk rigtig good game. Nå, men jeg synes selv det var et okay good game. Altså det kunne godt have været lidt bedre. Men om man tænker på at jeg ikke lige spille lidt døgns tid, og jeg er rimelig træt, så kører det sgu. Men det var alt for den her omgang til os. Og vi ses til næste gang. Yeah! Kæft, det er godt spil, det er.